Hej alle sammen. I dag, jeg købte dem her i går, så jeg er virkelig spændt på at prøve dem. Jeg er virkelig spændt på at prøve dem og se, hvordan de ser ud. Og jeg har taget... Det ligger dernede. Vent lidt. Jeg har her. Tada. Vi skal bruge den her, fordi jeg skal sikkert have filet de her negle lidt ned. Så det er vigtigt. Sådan. Jeg er væk med det. Og her er de. De er mega pæne, synes jeg. De er sådan... Helt vildt pæne. Jeg kan godt lide dem, men det er sådan også forskellige, fordi at... Der er også nogen, der er bare helt og ikke har noget hvid. Så... Det skal jeg prøve. Jeg glæder mig mest, fordi at det er første gang, jeg sådan prøver så lang night. Så ja. Det bliver meget anderledes. Den passer faktisk fint. Okay, nej. Vi prøver... Dem her. De er også for små. Den her. Sådan. Sådan der. Og så prøver vi. Ja. Og den her, den kan jeg helt klart... Okay, den forstår. Også for store. Her tror jeg. Perfekt. Så har vi de første negle. Så skal vi bare prøve de næste. Døm, døm, døm. Der var der til den lille. Det skal være den her, der skal have. Ja, den er fin. Så prøver vi den her til. Ja. Mangler vi en. Tilbage. Det er den her. Ja. Sådan. Så har vi dem alle sammen. Åben her. Hvad mener de? Jeg kan godt lide, at jeg har prøvet de her negle før. Ikke? Eller ikke dem her, men sådan de her negle. Eller så. Nu kan jeg bare ikke... Skal man? Ja, det skal man. Okay. Jeg ved, jeg har en saks her. Den her, den kommer altså lige ned på. Så. Der var den jo. Hvor nemt. Okay. Vent lidt. Jeg skal lige... Vi skal lige have... renset den her. Det er meget vigtigt. Bare vent til min far, han ser, hvad jeg har lavet.
Kender I det der, når I snakker med nogen? Og så, når I lige har snakket om et eller andet, så er I bare helt stille og bare stiger ud i luften eller kigger på hinanden. Og så der er en af jer, der smiler. Og så smiler den anden, og så begynder I begge to at grine. Og så er bare sådan, hvorfor er der ingen af os, der siger noget? Og så ved man ikke rigtig sådan, hvorfor. Så man bare sådan, man kigger bare. Jeg troede seriøst lige, det var størknet eller sådan noget. Jeg tænkte bare, hvorfor? Okay, sådan. Så skal vi bare lige have den til. Det mener du seriøst ikke. Så flækker neglen. Altså, hvis jeg vidste, det var sådan noget svagt noget, ikke, så havde jeg ikke købt det. Det var dyrt nok i forvejen. Så knækker den. Puha. Ja. Seriøst, helt ærligt. Vi prøver igen. Bare en lille prik. Sådan. Og så putter vi den på og venter. Eller så var det bare den her, der var svag. Det var svag. Fordi den her flækkede der ikke. Look. Beautiful. Nu den sidder meget bedre fast, den her. Jeg synes, del mig også, den er lang. Jeg skal lige have slibet den lidt ned. Jeg vil gerne have, den er sådan, okay, lidt spids. Det må den gerne være. Altså, var det bare noget med... Wow. Det var ikke stærkt nok. Wow. Må det da være stærk nok til at holde. Min ven, da vi var ude, hvor jeg var ude og købe dem her, for der havde jeg mine venner med. Der havde min ven, hun havde hvide negle på. Det synes jeg så mega pænt ud. Åh, jeg hader, når der kommer neglelakken op på neglene. Eller hvad hedder det, det her lim op på neglene. Så det ser så grimt ud. Men det forsvinder, gør det ikke det? Det synes jeg altid, det gør. Ej, jeg synes virkelig. Altså, det... Jeg føler mig som den røde Catwoman, mand. De er mega lange. Eller ikke så. De er sådan et stykke væk fra min finger, altså. Jeg synes stadig, de... Altså, nu her sidder de der godt fast. Det var bare den der negl, der var svag, fordi at de andre, de kan sagtens. Ellers så passede den bare ikke mine fingre. Ja. Altså, de der okay... Og jeg skal i skole om 2 dage, og jeg skal i praktik også. Hvordan fik jeg det helt hernede? Selvfølgelig ikke, så skal det være der, hvor man har mest hår. Tak. Lim. Tak. Det værste er det, når du har især ved mig, når man har kanin, og man har negle på. Mest fordi
nogle gange så træder de ovenpå neglen. Det har jeg prøvet en gang, hvor jeg gjorde kaninbordet rent med negle på. Det gik ikke godt. Min kanin, fordi jeg ville have den ud af buret. Ikke fordi den sådan bider efter en, men fordi at jeg ville sådan være meget hurtig færdig. Og så kom den udenfor, og så ville jeg tage fat i den eller sådan noget. Og så trætte min kanin på en af mine negle, og så knækkede den af, da jeg rejste mine fingre. Eller da jeg tog mine fingre op. Jeg elsker at gøre sådan her. Det kan jeg bedst lige ved neglen. De her ikke. De er godt nok lange. Altså sådan mega lange. Så. Som I kan se, så har jeg en negl, der ikke er hvid. Men de er så vold lange. Så altså på en måde skulle jeg lidt have tænkt på det før. Jeg skulle have den her ud jo. Og godt jeg ikke har negle på den anden. Jeg kan ikke gøre det bedre. Jeg glæder mig til at se min fars ansigt. Det gør jeg virkelig. Jeg føler, hver gang man har negle på, så er det sådan, man er altid sådan lidt mere forsigtig. Fordi man ved, man har negle på. Og det er så irriterende. Fordi at man sådan, man tør ikke sådan helt vildt meget, fordi man er bange for de knækker. Altså jeg plejer jo bare at gøre sådan her, men negle, der er det bare sådan. Der tør man ikke sådan at gøre det sådan helt vildt hårdt. Men det er også fordi jeg ikke kender særlig mange tricks med negle lige nu. Jeg er sådan lidt mere forsigtig. Det er den her vej. Og så nogle gange, så forstår jeg ikke folk, der, det gjorde jeg ikke lige, der, hvad hedder det, har negle på nærmest hele tiden. Altså hvis de er trætte af de negle, de lige har fået lavet, så går de bare hen og lavet nogle nye. Jeg vil altså gerne vide, hvordan I kan gå med negle sådan hele tiden. I må da have lært jer selv nogle tricks med dem. Imens jeg sidder her og finger rundt med dem. Prøver at finde ud af, hvordan de sådan virker. Og jeg har sådan haft negle på et par gange nu. Jeg havde nogle julenegle. På et tidspunkt, som jeg havde købt. Dem tog jeg på inden jul. Jeg tog dem ikke på juleaften. Fordi jeg skulle pakke papir og alt det der op og der. Det er det. Fordi jeg ikke har lært sådan helt vildt meget, hvordan jeg sådan gør forskellige ting med negle. Så var jeg sådan lidt, det ender højst sandsynligt galt. Og så er min mormor ikke særlig helt sådan vild med negle. Hun kan ikke se pointen. Hun kan godt lide naturligt. Så er det sådan lidt. Altså det er også fint med mig, hvis folk er naturlige. Men folk der putter negle på eller makeup eller sådan noget, det er deres valg.
få lavet en hel masse ved deres krop og sådan noget. Det er deres valg. Det tager de. Og så må de tage konsekvenserne efter det. Især hvis man laver om på sig selv. Altså hvis det er med sådan botox og alt det der. Så må man tage konsekvenserne, der følger efter. Ej, sådan noget skal jeg ikke have. Jeg kan ikke se hvorfor. Altså, jeg synes altid, den her, den er så skæv. Men jeg fandt ud af her sidst, at det er ikke mig, der bliver ved med at... Prøv at se. Det er ikke mig, der bliver ved med at sætte den skæv. Det er seriøst den her negl på fingeren, der er skæv. Og jeg er bare sådan... Fordi det kan virkelig irritere mig nogle gange. Og jeg er bare sådan, det dækker da det hele. Jeg forstår det ikke. Så jeg fandt ud af det. Så det var sådan virkelig. Så hvis der er nogen af jer, der går med negle næsten hele tiden, fortæl mig lige, hvordan I kan det. Ikke at der er noget galt med det eller noget, men jeg gad godt vide, hvordan man kan gå med negle hele tiden. Er man slet ikke bange for, de knækker? Eller sådan... Nu ved jeg godt, at det ikke sådan nogle negle her, de putter på i neglesalon og alt det der. Tror jeg ikke. Min første lavede engang min negle, og det var med et eller andet i stedet for. Det var ikke sådan noget med lim eller noget som helst. Det var noget, du satte på. Uden sådan lim eller noget. Det var også sjovt at prøve. Det var det. Det var sjovt. Og altså, det holdt da i lang tid, synes jeg selv. Jeg kom så til næsten første gang, kom jeg til at flække en af. Det knækkede. Og dem var jeg ikke sådan helt vildt bange for, fordi min faster sagde, at de var meget solide. Mere solid end, de var næsten ligesom at have rigtig negl, eller sådan en rigtig negl, det var din rigtige negl. Så de var ikke sådan, de knækkede ikke så nemt, som sådan nogle her gør. Så der var jeg ikke sådan bange for, de knækkede. Jeg var cyklet hen til dem, så jeg cyklede tilbage, og så kommer jeg hjem. Og så toppen af neglen falder af. Så jeg har stadig neglen på, men det er på min egen negl, der kun er det tilbage. Det, der stikker ud, det er der ikke længere. Det er bare væk. Altså, så jeg havde en negl, og så herfra, eller sådan. Kun halvdelen af neglen var knækket af. Så jeg havde stadig den anden halvdel. Det var bare sådan... Hvordan er det sket? Så jeg kunne ikke få den sat på igen. Så jeg havde den bare sådan hele tiden. Og så knækkede jeg. En af neglene faldt af. Jeg tror, det var dagen efter, eller sådan noget. 2 dage efter, eller sådan noget. Og så spørger jeg min faster. Jeg har altså lige knækket en af dem af. Hvordan sætter jeg den på igen? Skal jeg bare bruge limen, eller... Eller din dårlige idé eller sådan noget. For det var første gang, jeg havde sådan nogle på. Jeg havde jo haft falske negle og alt det der på. Eller sådan en plastiknegle, eller hvad det her nu er. Så det var sådan, jeg havde ikke sådan rigtig haft andre negle på end sådan. Normalt, når jeg bruger falske negle. Så er det ikke sådan... For mest er det for sjov. Og så er det også... Så jeg ikke bider negle, når jeg bliver nervøs. Så det er sådan lidt mest derfor. Og nu kommer jeg til at tænke på, i overmorgen, der skal jeg i praktik i STU. Og jeg har lige taget falske negle på. Oh
my god. Ja, sådan kan det jo gå. Man kan jo tage fejl. Og jeg ved bare, jeg skal. Og det er kun i sådan 2 timer, men det er sådan design, så jeg skal sidde og tegne. Og det var sådan. De kender mig ikke sådan, som sådan rigtig. Jeg var der næsten. Jeg var der i sådan 2 dage. Sidste uge. Så det var sådan. Det var virkelig. Ja. Men jeg var sådan. Oh my god. Ah, det var okay. Det var sjovt. Snakker jeg med nogen? Nej. Var der nogen, der snakkede med mig? Ja. Svarede jeg dem? Ja. Normalt, når folk de spørger mig om noget, så svarer jeg. Men jeg vil ikke sådan rigtig kunne spørge dem selv. Sådan, hvad hedder du? Og alt muligt andet. Det vil jeg ikke sådan. Ikke at jeg sådan har lyst til at være rude. Und eller noget. Men det kan jeg bare ikke. Jamen, så er de færdige. Hvad synes I? Altså, jeg synes, de er meget lange. Så det bliver nok ikke sådan nogle her, jeg køber igen. Men nu ved jeg så, hvordan man laver sådan noget her. Fordi at jeg kiggede på en Instagram eller sådan noget. Eller min mor fandt den, og så viste hun mig den, fordi hun ved godt, at jeg sådan godt kan lide falske negle, men ikke at de er sådan helt vildt lange. Og så faldt hun over en video. Og så sagde hun mig, at du skal altså lige se den her, og nu er den her lige fast. Okay, det gik godt. Og så jeg den. Og så viste de, hvordan man man lavede sådan de forskellige farver på neglene. Og jeg var bare sådan lidt, det skal jeg da så meget prøve. Så nu ved I, hvis der kommer en video op, hvor jeg prøver det, så. Ja, nu ved I det i hvert fald. Wow. Nu putter jeg bare lige de her negle i igen. Åh, det er den forkerte. Så skulle vi ikke have et stykke kage? Jo, jeg kommer nu. Det var også en stor en. Hvad med den her? Altså, jeg føler lidt, at det her ikke det. Der mangler 2. Det irriterer mig bare en smule, men det er okay. Det er okay. Forhåbentlig. Så putter vi bare de her små i. Ej, det ville også se mærkeligt ud, ville det ikke det? Jo. Meget. Nå. Jamen, jeg tror sådan set, at det var det. Jeg håber i hvert fald, at I kunne lide videoen. Og I må have en fantastisk dag. Eller, jeg håber, at I har haft en fantastisk dag. Vi ses i min næste video. Hej!